jeg mener, at loven den er forkert. Og når du er tilstrækkeligt sikker på, at loven er forkert, så kan du også godt overbevise dig selv om, at det er rigtigt at bryde den. Vi ville sende det kraftigste signal, vi kunne til verdens ledere, der skulle mødes til klimatopmøde. Nogle tusind, der gik i demonstration ud her langs vejen. Så stoppede demonstrationen nede ved indgangen til Amagerværket. Ud fra demonstrationen, der kan politiet ligesom se, hvem af os er, der har tænkt sig at gå hele vejen ind på værkets område. Politiet trækker så stavene på det her tidspunkt og begynder at slå på os, der står forrest. Jeg får sådan flere slag på armene, som jeg holder op. De sætter os alle sammen sådan her i futtog med strips på og på lange rækker. Der står en betjent, et andet menneske, og rent fysisk vil gøre mig ondt, i og med at han slår mig med en knippel. Det var ikke fordi det gjorde ondt slaget, men det at der er et menneske, der vil gøre dig ondt, det er ret voldsomt. Vi er nødt til som folk måske at tage sagen i egen hånd igen. Bruge det stærkeste middel, vi ligesom har, uden at ødelægge ting.